20'erne. Og man 20'er på hovedet, ikke? Og så står man ikke der og siger, værsgo. Og så 20'erne ned i der, så er man bestået. Og så 20'erne. Og så 20'erne lige. Det er ikke let. Det er slet ikke let, det kan jeg godt sige, hvis jeg husker på mig. Kom, Vika! Kom nu, Vika! Nej. Vend den vej. Træk den i bukserne. Og så gør det stadigvæk, før jeg siger vel. Er du klar? Er du klar? Du er den første, der har fået turen ned i trakten. Alle de andre, de tager skruerne. Er det bare det? Ja. Nå, så kan du tage bukserne af. Felix, Felix. Var det bare det? Var det bare det?